Hallo alle sammen, og velkommen til den video. I dag der sidder vi simpelthen inde på League of Legends sammen med DK Panda Vi sidder faktisk lidt på et game. i et botgame, ja. Og grunden til at vi sidder i et botgame, det er simpelthen fordi, som I kan se, jeg hedder TrixUT, og det er en helt ny account, hvor jeg kun er i level 1 eller 2, det ved jeg faktisk ikke. Og grunden til det er, at min gamle account blev hacket af en eller anden Chinese, og nu vil jeg gerne sige en masse bandord, hvilket jeg kan tænke mig. Så jeg tænker bare, at vi smutter ind i videoen. Der kommer bare til at være musik indover, så håber jeg, vi nyder den, og så ses vi i næste video alle sammen.